Hey, velkommen til. Hvis du ser den her video, så er det nok, fordi du snart skal op til køreprøve. Og til køreprøven, inden du overhovedet starter med at komme ud og køre på vejene, så er der jo en masse biltekniske spørgsmål, du skal kunne svare på. I den her video vil jeg gennemgå dem skridt for skridt, en for en. Det er selvfølgelig lidt forskelligt fra bil til bil, hvor olien sidder henne, hvor bremsevæsken sidder henne, hvordan du tænder lyset på din bil. Så i dag vil jeg vise dig det på den her bil her, som er en Folkevogn Golf, men principperne og svarene på spørgsmålene er de samme, lige meget hvad for en bil du skal til køreprøve i. Til at starte med, så lad os kigge lidt på de ydre ting derude. Vi har for eksempel et dæk på bilen. Der er jo 4 dæk, og alle 4 dæk de skal være ens. Det vil sige, at det må ikke være et sommerdæk foran og et vinterdæk bagpå. Det må ikke være 15 tommer foran og 14 tommer bagi. Det skal være 4 ens dæk. Udover at det skal være 4 ens dæk på bilen, så skal dækkene og fælgene også passe sammen. Det vil sige, at du må ikke have et dæk, der er større end fælgen eller fælgen, hvor dækket simpelthen ikke kan passe ind til. Fælgene skal også være hele og ubeskadigede. Det betyder ikke, at der ikke må komme en ridse i fælget, men der må ikke være tydelige skader på den, at noget er knækket herinde eller et eller andet, fordi det er jo en del af den bærende del på selve bilen, og hvis det er gået i stykker, så er man ikke sikker på, at bilen den fungerer korrekt. Så er der også noget krav til dækket, det er, at der skal være minimum 1,6 mm slidbane, det vil sige dækmønstre tilbage på selve dækket. Og det er jo fordi, at dækket skal have ordentligt fat i vejen, og hvis det sneer eller regner, så skal al vandet kunne løbe ud igennem de revner, der er på dækket. Her der kan I se, der er en lille bitte forhøjning. Den her forhøjning, den er 1,6 cm højere end selve hovedfladen herinde. Det vil sige, når det her dæk heroppe, det er slidt ned til den her lille forhøjning, så betyder det altså, at man skal skifte dækket. Jeg vil gerne give et godt råd. Lad være med at køre rundt i en bil, hvor dækkene er slidt herned til. Skift dem allerede omkring 4 mm. En anden ting, vi også skal tjekke omkring bilen herude, det er, om støddæmperne de virker korrekt. Der er 4 støddæmpere. De sidder en over hvert hjul, og det er dem, der afbalancerer bilen. Det vil sige, når vi kører ned i et hul, for at det ikke er hele bilen, der gør sådan her, så er det dækket, der bevæger sig op, og bilen holder sig mere eller mindre stabil. Det er det, man bruger støddæmperne til. Kravet det er, at når vi aktiverer de her støddæmpere, så skal bilen gå til ro med det samme. Det vil sige, at den må ikke bare stå og hoppe og danse sådan her. Mange de vil vælge at gå over og trykke her på selve bilen. Det er faktisk rigtig dumt. Det her metal, det er blødt, og man kan begynde at lave buler i sin bil. Det, der er meget bedre, hvis I kommer med her, det er, at man åbner sin sidedør herover. Det stykke, der er hernede, det er en bærende del. Så man kan faktisk stille sig herop, og så kan man stå og hoppe på bilen sådan her. Hvis I kigger over foran hjulet, så kan I se, at den hopper nu, og i det øjeblik, jeg hopper ned, så stopper bilen. Og på den måde, så ved vi, at støddæmperne de virker korrekt her. Hvis det var det andet forhjul, vi skulle tjekke, så er det selvfølgelig den anden sidedør deromme. Hvis det var heromme bag, vi skulle tjekke det, så går vi om, så åbner vi vores bagagerum, og her igen, om bagagerummet, der har vi igen et bærende stykke. Vi tager den her og trykker her, og slipper, og så går bilen i ro med det samme. Så er der en masse ting inde i selve motorrummet, vi også skal tjekke. Til at starte med, så sidder den håndtag, man skal bruge for ligesom at åbne låsen til selve motorhjelmen herinde. I den her bil, der sidder den hernede. Det er sådan et håndtag, man lige hiver i. Man skal bare lige hive lidt hårdt, og så kan man høre den klikker, og så kan man gå over og åbne motorhjelmen. På de fleste biler vil det altid sidde hernede et sted. Men kom med herover, og så lad os se heroppe ved selve motoren. Når vi skal åbne motorhjelmen, så er det vigtigt, at vi tager det stille og roligt. I den her bil her, vi ligger, og det gør man faktisk på de fleste biler, man lægger lige sin hånd herinde, så tager man fingeren og stikker ind. Som regel vil den sidde lige omkring selve logoet på bilen. Her kører den stille og roligt, helt over mod venstre, og så begynder man at løfte op. Hvis man bare begynder at hive i den, så kan man ikke rigtig gøre noget. Så man skal bare lade den her motorhjelm hvile på selve hånden, køre knappen helt over til venstre og løfte op. Herinde, der sidder sådan en gul håndtag. Nogle biler, der holder den bare sig selv, men i denne her, der tager man fat her og sætter den op heroppe, og så holder motorhjelmen sig selv. Til at starte med, så er der nogle generelle krav til selve motorrummet herinde. Det hedder sig, at det skal være pænt og rent, må ikke være tilsvinet med olie, og der må ikke ligge nogen løse dele herinde. Og som I kan se, så er den her motor jo dejlig pæn og ren. Derudover så har vi 2 krav til selve motoren. De 2 krav, det er, at der må ikke være unødig støj eller unødig røg. Og man kan ikke undgå, at der kommer noget støj, fordi en motor den larmer, og du kan heller ikke undgå, at der kommer en lille smule røg, som er en del af forbrændingen, og røgen vil så komme ud igennem udstødningen herude. Men der må ikke være meget gråligt eller meget sort røg, der kommer ud igennem udstødningen, og motoren må heller ikke overdrevet larme. Det vil sige, der må ikke være unødigt for meget af det. Det er det, man mener. Derudover,
inde i selve bilen, der er nogle forskellige væskebeholdere, som man også skal kunne tjekke. Den første væskebeholder, vi har her, den har sådan et blåt ikon. Det vil den faktisk have på stort set alle biler. Det indikerer det her, du fylder sprinklervæske på. Sprinklervæske, det er jo det, vi bruger, når vi sprøjter det op på selve ruderne, og vi vasker ruderne rene. Sprinklervæsken på en bil, der skal være nok til en køretur. Og husk på, der er jo forskel på, om du skal over i den lokale Netto, eller om du skal en tur til Paris, i forhold til, hvor meget der skal være. Hvis nogle beholdere kan man se det i, men de fleste af dem, der kan man faktisk ikke se, hvor meget væske der er tilbage i beholderen. Men inde i kontrolpanelet herinde, eller instrumentbordet, der vil der være en lampe, der lyser. Lyser den, åbn op, fyld noget sprinklervæske på, luk den igen, og så er du klar til at køre videre. Så har vi en anden væskebeholder heroppe. Prøv at komme en gang tættere på her. Prøv at lægge mærke til, at der er sådan en advarselstrekant heroppe. Det betyder altså, at du skal ikke bare åbne denne her. Hvis du gør det, så kommer der luft ind i bremsesystemet, og så virker bremserne ikke længere. Så det er vigtigt, at hvis denne her beholder, den mangler væske, den skal være mellem minimum og maksimum. Men hvis den mangler væske, så skal du enten vide, hvordan du lufter din bremser ud, eller også så bliver du nødt til at få din bil over til en mekaniker. Hvis vi kigger en gang, så kan vi se, at det er faktisk rigtig svært at se på den her bil her, om der er noget mellem minimum og maksimum. Men man kan tage en lommelygte og lige lægge ned til, og så kan man faktisk se den gule væske herinde, og den ligger lige under maksimummærket. Så det er helt fint. Så bremsevæske med andre ord, mellem minimum og maksimum. Så har vi en anden væskebeholder herover. Det er kølervæsken. Det er det, der er med til at køle motoren ned. Når motoren begynder at arbejde, så bliver den naturligt varm. Den her kølervæske, den skal også være mellem minimum og maksimum. Hvis den begynder at miste væske, så må man altså godt, når motoren er slukket vel og mærket, og motoren er kølet ned, så må man godt åbne den og fylde den op, og så lukke den igen. Det er der ikke nogen problemer i. Men kølervæske mellem minimum og maksimum. Så har vi en anden ting. Det er olie til selve motoren. I den her bil her, det er jo også igen forskelligt fra bil til bil, men der er altså sådan en oliepind, hvor man kan tjekke det ved. Der er det vigtigt, at man har noget papir. Skal du til køreprøve i min bil, så ligger der selvfølgelig altid noget papir på sidedøren. Jeg går lige ind og henter det en gang. Godt. Men se her, det man gør, det er, at man tager oliepinden op her. Den er lidt stram, man skal bare hive til. Så kommer den op, så tager man den hen, og så tørrer man den lige af hernede i bunden. Hvis man kigger nu, så kan man se, at der er et minimummærke og et maksimummærke her. Nu er den helt ren. Nu tager jeg den og sætter den ned igen og kører den hele vejen ned i bund. 1, 2, 3. Tager den op igen, og når jeg så lægger den på papiret her, så kan I se, at olien den stopper der ved maksimum. Så den er helt perfekt, denne her. Men mellem minimum og maksimum. Minimum og maksimum. Hvis der ikke er nok olie på, så er det klart, så skal man over og købe noget olie, og så skal man fylde det på her. På biler, der er der også noget, der hedder et servosystem. Et servosystem, det er jo det, der er en hjælpestyring til, at det gør det nemt og blødt og behageligt at dreje på rattet. Nogle biler, de har en væskebeholder, som man fylder servovæske i. Hvis en bil har det, så skal det være mellem minimum og maksimum. På den her bil, der er det en elektrisk servomotor, så man kan ikke rigtig tjekke den på nogen måder, men hvis der er en fejl på den, så vil det lyse inde i instrumentbordet inde i selve bilen. Det, der er vigtigt, det er, at når man skal lukke motorhjelmen på sådan en bil her, tager denne her, læg den tilbage ned igen her, og så tager man fat med indersiden af sin hånd, og sådan cirka en 20 cm over selve logoet, eller der, hvor klappen lukker i, så slipper man. Der er også en masse lys og lygter, man skal kunne tjekke på en bil, så det, der er vigtigt, det er at gå ind, og man kan vælge at tjekke lyset på bilen på to måder. Man kan enten bare starte med bare at sætte strøm på bilen, det vil sige, at hvis man har en nøgle, så drejer man den lige en enkelt tak, eller hvis man har, som i min bil, en start- og en stopknap, så trykker man lige på den en gang. Så kan I se, at nu begynder der at komme lys i selve instrumentbordet herovre. Det, der er vigtigt, det er, at man skal sørge for at få tændt lyset på sin bil. Mange biler, de har noget, der hedder kørelys, de kører med, særligt de nye biler, og ligesom nu, der er det højt daglys, så den vil bare stå på auto, og det vil sige, at faktisk så er hverken positionslyset, nærlyset eller baglygterne tændt på bilen. Dem vil vi gerne aktivere nu. Herinde i den her bil her, der er en knap herovre, hvor der står mode på. Når man trykker en gang på den, så inde i instrumentbrættet, så viser den, hvad for en lampe man har tændt. Herover der er også nogle grønne lamper. Den, der sidder til venstre, den indikerer, at nærlyset er tændt. Det vil altid være sådan en grøn lampe med nogle streger ude foran, der ligesom peger nedad. Den anden grønne lampe herover, det er positionslyset. Det vil altid ligesom være to pærer, der sidder over for hinanden og lyser væk fra hinanden. Altså ikonet herinde. Så lige nu der står den som sagt på auto. Hvis jeg gerne vil tænde nærlyset på bilen, så trykker jeg en gang på mode, og så kan I se, der står nærlys herinde nu. Når man har tændt nærlyset, så er både nærlyset og positionslyset det er tændt på bilen. Hvis jeg nu kun vil tjekke positionslyset, så bliver jeg altså nødt til at trykke på mode en gang til, og nu kan I se herinde, nu står der positionslys, og det er kun den ene grønne lampe, der virker herover. Godt. Det vi gerne vil kontrollere nu, det er der hedder nærlyset på bilen. I den her bil, der sidder det hernede, der er en i venstre side, og der er selvfølgelig også en i højre side. Nærlyset, det skal
oplyse vejen minimum 30 meter frem. Det vil sige, at det skal lyse vejen op, så man kan se, hvad der foregår foran sig på minimum 30 meters afstand. Derudover så må nærlyset ikke blænde, det vil sige, når man har det tændt, så må det ikke være sådan, så andre bilister sidder og bliver blændet af det. Det tjekker man ved at sikre, at nærlyset det falder det, der hedder 1 cm per meter. Det gør man ved at stille sig over foran nærlyset, og når man står herover, så sætter man sin pegefinger ned, der hvor selve kanten af lyset begynder, træder et langt skridt tilbage, og så skal man se, at det vil være faldet minimum 1 cm nedad. På den måde så ved man, at det kører langsomt ned mod vejen og ebber ud. Positionslyset på den her bil, det er det lys, der sidder heroppe. Det lyser ikke særligt skarpt. Det er fordi, det oplyser ikke noget, men det skal kunne ses på en afstand af 300 meter. Forestil dig, at du går ud på vejen, og du kigger ind i en lejlighed, der ligger, når du går forbi. Du kan godt se lyset inde i lejligheden, men den lyser ikke op ude på selve vejen. Det er det samme med positionslyset. Vi kan se det fra 300 meters afstand, men det lyser ikke noget op. Om bagpå, der har vi 2 røde baglygter. Baglygterne de har det samme krav som positionslyset. De skal kunne ses på en afstand af 300 meter. Det vil sige, hvis der kommer en bil langt væk fra, så skal den altså kunne se, at der er en anden bil, der kører her. Og det gælder jo selvfølgelig, når det er mørkt, eller det vi kalder lygtetændingstid, som også kunne være regnvejr og snevejr, tåge eller dis for eksempel. Om bag på bilen, der har vi altså også noget nummerpladelys. Det er noget, der skal lyse nummerpladen op. Kravet er, at der skal være minimum 1 nummerpladelys, og hvis der er 2, så skal de altså begge 2 virke. De skal kunne lyse ned på nummerpladen, sådan så at andre folk, der kører bag i en, de skal kunne aflæse nummerpladen på 20 meters afstand. Derudover, så skal der altså også være 2 røde reflekser bag på bilen. De må være firkantede og runde, men de må ikke være trekantede. Der sidder en rød refleks her, og der sidder en rød refleks herover. Derudover, så skal vi også kunne tjekke, at bremselyset det virker på selve bilen. Bremselyset, det sidder i forbindelse med baglygterne heromme, og så skal der også være en ekstra en. Det vil sige, at alle nye biler, de skal have minimum 3 bremselys. De fleste af dem, de vil sidde heroppe. Nu går jeg ind og trykker på bremsen, og så kan I se herude, at de begynder at lyse. Det er vigtigt, at bremselyset, det lyser kraftigere end baglygterne, sådan så man kan se, at en bil reelt set er begyndt at bremse. Hvis I skal op til køreprøve, så beder man den sagkyndige om at gå ind og trykke på bremsen, og så står man selv herude og tjekker, at de virker. Nu går jeg selvfølgelig ind og trykker på bremsen. Den sidste lygte, vi skal kunne tjekke på bilen, det er blinklygterne. Og den bedste måde at tjekke, om de alle sammen virker på, det er ved at gå ind i bilen, og så trykke på det, der hedder havariblinket, den der røde advarselstrekant, der er hernede. Når man trykker på den, så begynder alle 6 blinklygter at virke. Godt. Der skal være 6 blinklygter på en bil. 2 af dem sidder foran, en der, en der. Så har man en på hver side. Her der sidder den i sidespejlet, det gør den på de fleste nye biler. Og så sidder der selvfølgelig en tilsvarende over på det andet sidespejl. Vi har også 2 blinklygter, som sidder om bagpå og blinker hernede. Kravet til de her blinklygter, det er, at de skal kunne blinke 1-2 gange i sekundet, og de skal være orange eller gullige, og man skal kunne se dem i kraftigt sollys. Det vil sige, at hvis solen er rigtig skarp, så skal man altså stadig kunne se, at en bil den blinker. Det er vigtigt til prøve, når man lige går en runde rundt om bilen og tjekker, at alle 6 blinklygter de virker. Du skal også kunne tjekke bremserne på din bil. Der er 2 slags måder, man skal tjekke bremsen på. Der er noget, der hedder, at man bare tjekker driftsbremsen, og så er der noget, der hedder, at man tjekker den vakuumforstærkede bremse. Jeg starter med at tjekke den vakuumforstærkede bremse. Det betyder, at nu skal jeg skabe et tryk inde i bilen. Jeg sætter min fod ned på bremsen, trykker 1 gang hårdt, slipper igen. 1 gang hårdt, slipper igen, og 3. gang, der holder jeg trykket nede på bremsen. Så trykker jeg koblingen helt i bund og starter motoren, og så skal bremsen begynde at synke en lille bitte smule. Det er vigtigt, at den ikke synker helt i bund, men at den bare synker en lille bitte smule. Når man skal tjekke driftsbremsen på bilen, så skal motoren være startet i forvejen, og så trykker man bare 1 gang hårdt på bremsen og sikrer sig, at den ikke rører helt i bund i bilen. Der er også noget, der hedder retslør. Der må ikke være væsentlig retslør eller næsten ingen retslør, særligt i nyere biler. Hvis man skal tjekke, om der er retslør, så betyder det, at man skal dreje en lille smule på rattet og se, om dækkene de følger med. Man bliver nødt til at have startet motoren, før man kan tjekke det. Når man har startet motoren, så går man ud, så sætter man sin hånd ind på rattet og drejer meget lidt på rattet, og så skal man altså kunne se, at dækket allerede begynder at bevæge sig en lille smule. Jeg kan selvfølgelig kun tjekke min venstre side. Hvis jeg skulle tjekke over i højre side, så vil jeg bede den sagkyndige om at gå ind og dreje en lille smule på rattet, og jeg vil stille mig ude foran bilen, hvor jeg både kunne se den sagkyndiges hånd dreje på rattet, og også dækket sidder og bevæger sig en lille smule derover.
Når vi skal tjekke udstødningen på bilen, så var det jo det her med, at vi sagde, at motoren den må ikke lave unødig støj eller røg. Og røgen kommer jo igennem i udstødningen, så udstødningssystemet bliver vi selvfølgelig også nødt til at tjekke. Udstødningen den skal være tæt og fast. Det vil sige, at den skal sidde fast til undervognen i nogle stropper eller nogle spænder, og den skal være tæt, det vil sige, at der må ikke være huller i. Måden jeg tjekker, at der ikke er huller i udstødningen, det er ved at jeg sætter mig ind, har startet motoren, og så gasser jeg lige en lille smule op, og så skal den altså ikke begynde at brumme helt vildt, sådan så man kan høre det. Brrr, sådan der. Derudover så skulle den også sidde fast til undervognen. Udstødningen i den her bil, den er faktisk rigtig svær at se. Man skal komme helt herned og nærmest ned på knæ, før man kan se, at udstødningen den sidder hernede. Man kan skubbe til den, men pas på, den er rigtig varm det her. De sagkyndige plejer at være flinke til prøven, ikke at begynde at ligge og få en til at kravle rundt nede på jorden hernede, men bare dermed, man siger, at den skal sidde fast til undervognen, så den ikke hænger løst.